Jamen, hjertelig velkommen til anden og sidste afsnit af podcasten af Resten af Monopolet. Podcasten den er udviklet i samarbejde mellem Foreningen Aktørerne og Nordisk Ungdomsråd med støtte fra Tuborfondets valgpulje. Og derfor skal der også lyde en særlig tak til Tuborfondet for støtten på 60.000 til projektet Demokratistarter fra Ung til Vælger, som er med til at sætte fokus på unges engagement og deltagelse i lokaldemokratiet op mod kommunal- og regionsrådsvalget den 18. november 2025. I dag der har vi et panel bestående af 4 kandidater til kommunalvalget i Norddjurs Kommune. Der har vi Sten Knoblau fra Natur- og Velfærdslisten. Vi har Joachim Hougaard fra Dansk Folkeparti. Vi har Vincent Lucas Daniel fra Venstre, og vi har Kasper Windberg fra Socialistisk Folkeparti. Så velkommen til alle 4. Jeg hedder Mathias Bachmann, og jeg er forperson for Foreningen Aktørerne, som bestyrer Ungdomshuset Resten i Grenaa, og for Norddjurs Ungdomsråd. Ved siden af mig sidder Mathias Wang, som er suppleant i både Aktørerne og Norddjurs Ungdomsråd. Sammen der vil vi agere moderatorer for den her podcast, som sætter fokus på de unge vælgere i Norddjurs Kommunes dilemmaer og spørgsmål til kandidaterne. Så lad os bare komme i gang. Tak fordi vi måtte komme. Selvfølgelig. Første spørgsmål, det lyder: Hvor mange unge savner flere offentlige skraldespande, toiletter og udeområder, hvor man kan hænge ud med sine venner? Hvordan vil I gøre det nemmere og bedre for unge at bruge byrummet i Norddjurs Kommune? Og så er der egentlig frit slag for, hvem der har lyst til at starte. Ja, jeg kan godt starte, hvis det er. Ja. Der er jo ingen tvivl om, at Grenaa Midtby mangler lidt rum til de unge, og mangler det. Det her sted er helt fantastisk, men det her med at have noget ude i den offentlige, altså uden for murene, så at sige, hvor det også er mere synligt, det tror jeg faktisk også er vigtigt. Vi har henover det sidste års tid set en masse eksempler på, at vores toiletter desværre bliver elendigt behandlet, og det er vi enormt trætte af. Men det er jo også hele tiden en afvejning om, jeg synes simpelthen, det er håbløst, hvis vi skal gå hen og bruge 1 million mere på at rengøre toiletter, fordi folk ikke kan behandle dem ordentligt. Jeg synes, det er en trist udvikling. Men det her med at skabe noget mere liv ude omkring, det er vi jo også i gang med i kommunen, kan man sige. Vi er i gang med at forskønne Midtbyen, vi er i gang med at nu er skolen endelig efter mange, mange år blevet færdig, og der er noget mere rum at opholde sig i, men vi er slet ikke færdige. Noget af det, jeg også ser, det er ikke nødvendigvis kun for unge, men bare generelt for at skabe noget mere liv i byen, det er også at få indplaceret nogle flere legepladser rundt omkring. Små legezoner, så flere børnefamilier bliver tiltrukket, og der generelt bliver skabt mere liv. Ja. Er der en af jer andre, der har lyst til at fylde op? Der er blevet sagt meget fornuftige ting, kan man sige. Ja. Jamen, jeg vil gerne følge op med at sige, at jeg synes, jeg hedder Sten. Jeg er fra Natur- og Velfærdslisten, som jo ikke er noget parti, men som er en samling borgere, som strider i alle mulige forskellige retninger, faktisk rent politisk. Der er både erhvervsfolk, og der er skolelærer. Vi er en skøn blanding. Jeg vil gerne starte med at sige, i forhold til det aktuelle spørgsmål, jeg har savnet og savner en vision for Grenaa Byrum, hvor vi inddrager borgerne og siger, altså, der er jo dødt i Grenaa efter kl. 17. Og jeg plejer at sige, der er sådan en stående joke derude, hvor jeg kommer fra, det er længere vestpå i kommunen, at hvor tager man hen, hvis man skal i byen i Grenaa? Jamen, så tager man til Ebeltoft. Altså det, og det er... Der er en vis græns sandhed i det, fordi kommer man herind efter kl. 17, så er der fuldstændig dødt. Der er 3 butikker nede fra boghandleren, nede over for museet, som står tomme hele vejen op til hjørnet til Storegade. Der holder biler på parkeringspladserne. Hvorfor skal de biler ind i byen? Lad os gøre det hele det område fra kommunekontoret og ned til museet. Lad os gøre det til en lukket zone, bilfri zone. Så er der plads til fortogscaféer, der er plads til liv, og vi ved, at det skaber det skaber miljø, det skaber kultur, og kultur er en god ting at investere i. Det betaler sig. Joachim? Nej, jeg har ikke noget at supplere med. Nej, så fint. Jamen, jeg vil sige, at jeg synes, det er lidt synd at sige, at Grenaa er en død by efter 17. Fordi vi har lige haft en sommer, som jeg personligt vil sige, har været rigtig, rigtig god. Der har været mange aktiviteter, der har været mange open by night, som har været proppet til sent ud på aftenen. Så jeg synes egentlig, at vi også skal anerkende, at kommunen indtil videre har gjort et rigtig, rigtig godt arbejde med at få ting i gang, især om sommeren. Og det synes jeg egentlig bare, man skal fortsætte med. Nu er der også kommet en jobstilling op til at se, hvordan man
kan videreudvikle midtbyen i Grenaa. Så jeg synes også, at vi skal lige huske, at der er nogle gode sider. Ja, Sten. Lige en kort kommentar. Det synes jeg lyder rigtig godt, og det er dejligt at høre. Ja. Men jeg synes, der mangler noget borgerinddragelse i. De mennesker, der bor, de 14.500 mennesker, og specielt de unge, hvordan forestiller de sig, at Grenaa Centrum kunne se ud? Det er ikke noget, vi nødvendigvis som kommunalbestyrelse skal opfinde og slå en stilling op for, en skal sidde og finde ud af. Det er jo borgerne. Ja, men det er jo heller ikke helt projekter, der skal sidde en og finde ud af det, men man finder en med en relevant faglig baggrund, som så lige netop skal skabe noget borgerinddragelse, blandt andet skal arbejde sammen med Handel Grenaa, som er handelsforeningen, som ligesom driver butikkerne og arbejde sammen med og have nogle workshops omkring det her. Hvad er det egentlig, der er ønsket? Fordi der er ingen tvivl om, at som politikere, det er som oftest dem, der får de dårligste idéer. Altså det er sådan helt reelt. Politikere er oftest dem, der får de dårligste idéer, hvor det kræver, at der er noget borgerinddragelse, for at det kommer til at ske. Men det er jo også en del af det, som ligesom er perspektivet i det. Og så er jeg enig i, at Grenaa måske kan være en stille by, men det er jo ikke kommunen, der kan gå ind og sørge for, at huslejen i gågaderne er lave. Det er jo helt reelt et issue. Det er, at der er sådan et større strukturelt problem med, at det kan bedre betale sig for ejerne af bygningerne at holde dem tomme, fordi så holder de stadig værdien af bygningen høj, i stedet for at sænke lejen, så falder bygningen i værdi, så det kan bedre betale sig for dem at have tomgangsleje og dyre huslejer. Joachim? Nu blev der snakket om det der med open bar night og sådan noget nede i byen. Der er jo tit musik på torvet, det er der i sommerhalvåret, det er der jo hver weekend, hver lørdag, så der er jo masser af mennesker. Også efter klokken 17. Vi sidder i hvert fald til 20, 21, 22 mange aftener. Så det med det, som Vincent siger, det er efter 17, det er dyrt. Altså ikke helt. I hvert fald ikke om sommeren. Jeg kan godt sige, at om vinteren, så passer det måske mere, men ikke om sommeren. En skam, sommeren er så kort. Ja, det er rigtigt, ja. Er der noget konkret, vi så kan gøre? For nu har vi for eksempel Handel Grenaa, som ønsker i 27, at vi skal blive Danmarks bedste juleby, tror jeg det er. De mener, det er. Er der noget, vi så fremover, i stedet for kun at have fokus på sommerperioden, kan konkrete tiltag, man kan gå til? Vincent? Altså nu har vi jo sidste december, havde vi jo et rigtig flot julemarked med de der par små hytter, og det, i hvert fald hvad jeg har hørt omkring, har været meget stor succes, og folk har været meget glade for det. Vi har fået ny julepynt, og det har været en meget flot midtby. Men jeg synes også, som jeg blev påpeget, altså byen har været livlig her til sommer, men torvet har også været meget, så der har meget baraktiviteter og sådan noget, så hvad kan vi gøre for at unge folk, der ikke er fyldt 18 endnu, som ikke kan gå op til en bar og købe noget, hvad kan vi gøre for dem? Og der er det jo fint pointeret, at vi skal have mere borgerinddragelse og se, hvad vi som politikere kan gøre for at høre de unge især, hvad de gerne kunne tænke sig. Så det... Ja. Altså der har jo også været, jeg så nogle borgere udtryk i kommentarfeltet faktisk omkring Handel Grenås juleby der, at de godt så, at man måske lavede noget større ud af det her julemarked, sådan at det faktisk blev måske mere trækkende for de turister, der også måske er her omkring, i stedet for at man skal til Hamburg for at have de helt store, at det er noget, vi kunne udbygge endnu mere, sådan at vi får flere stande rundt omkring kirken, og måske hernede omkring skålen, så der sker noget mere i de dage. Det tror jeg sagtens kunne være en mulighed. Jeg tror også, at man skal være helt reel omkring, hvilke af de opgaver, som kommunen kan løfte. Og jeg tror, at kommer der nogen med en god idé og gerne vil udvide noget større, så tror jeg, at der sidder både en administration og en forholdsvis enig kommunalbestyrelse i den her periode, det tænker jeg også bliver næste periode, som er villige til at sige, jamen prøv det af, test det af, se om det kan få liv, se om det kan få ben at gå på. Altså jeg oplever ikke det der med, at der er store, at der er nogen, som sidder og holder igen, og ikke ønsker, at der sker noget udvikling, men problemet er, at vi kan ikke som sådan, som kommunalbestyrelse, gå ind og sige, nu gør vi det her, altså lave vores egen festival, det ligger ikke rigtig inden for de rammer, vi har. Ja. Så hopper vi videre til noget helt andet. Ja. Så spørgsmål 2. Flere unge føler sig utrygge, når de går i byen. Hvad vil I gøre for at gøre nattelivet mere trygt og inkluderende for unge? I markerer bare, hvis I gerne vil starte. Ja. Jeg kan godt starte. Ja, jeg kan godt starte. Og nu, jeg er jo nok farvet af også at være den eneste af os 4 ombord, der sidder i kommunalbestyrelsen, for det er ikke alt det her, vi kan styre. Noget af det, man kan gøre, noget af det, man blandt andet har arbejdet meget med i Randers, det er de alkoholbevillinger, man giver. Der
I Randers er det et meget politisk system også, så politikerne er rigtig meget inde over de alkoholbevillinger, man giver. Og det hele det her miljø, de har samlet ned omkring Storegade i Randers, er jo noget, de har altså bevidst ligesom også forsøgt at sætte aktørerne i samme rum, sådan så der er karantæner, der går på tværs af forskellige institutioner osv., forskellige værtshuse og diskoteker, lige netop for, at er der nogen, der opfører sig som en idiot et sted, så gælder det hele stedet. Problemet i Grenaa, kan man sige, at der har vi ikke helt det samme miljø for det. Du har det ikke centreret og samlet et sted, hvilket vil sige, at når man går i byen om aftenen, så vil der som oftest være transport via gaderne, og det er lidt sværere at styre på den måde. Okay. Jamen, jeg kender et par stykker også, der stiller op til kommunalbestyrelser andre steder. For eksempel i Odense ved jeg, at de har fået lavet noget, så et safe house til unge, der er utrygge. Kan de komme ind der, og hvis de får for meget drik, eller de er lidt utrygge, kan de komme derind og være lidt, eller hvis de venter på en bus eller andet, så de ikke bare går rundt i byen og føler sig utrygge. Jeg ved ikke, om det kunne være en mulighed for at overveje det. Jeg vil gerne byde på den. Jeg synes, det er en super fed idé, og jeg ved, at det er der ikke råd til. Altså, det er sådan rent logistisk set, der har Grenaa ikke størrelsen til, det kan lade sig gøre, selvom det ville være ideelt. Det skal være mere over i nogle frivillige kræfter, som kan finde ud af at hjælpe kommunen med at facilitere det. Så. Før vi lige 100% går ind i dialogsektionen, Sten eller Vincent, har I lyst til at bruge en minut på at sige noget? Jeg har lyst til at sige igen, selvom jeg kender svaret, at vi har jo en opsparing i den her kommune på tæt på 0,5 milliard kroner, og vi har haft sådan at alle skulle skære over en kam i overvis, fordi vi i sin tid havde et stort underskud, så nu er der akkumuleret en masse penge, og jeg har fået at vide af klogere mennesker end mig, fordi jeg har siddet ikke i kommunalbestyrelsen, at de penge må man ikke bruge til noget. Så tænker jeg for det første, hvorfor sparer man så op? Ideen med at spare penge op, ikke, det er, så har man dem til dårlige tider, ikke? Og det kunne for eksempel være til et safe house. Jeg har så også fået at vide, at hvis man bruger nogle af dem alligevel, så får man en bøde. Ja, hvis man så bruger 50 millioner af dem og får en bøde på 1 million kroner, jamen så har man jo så bare brugt 51 millioner i stedet for 50 millioner ud af den halv milliard kommunen har. Så jeg er ikke helt så sikker på, men det er også måske fordi jeg er uerfaren, at man ikke kan bruge de penge. Det har selvfølgelig nogle konsekvenser, men det er vel også en politisk prioritering. Ja. Vincent, har du noget selv for? Ja, altså nu arbejder jeg selv i nattelivet, så her i Grenaa, og det er en svær en, fordi at, nu har vi jo sådan fine eksempler som Randers og Odense og Aalborg gør det også rigtig godt, men de byer er bare så meget større end Grenaa, og nattelivet i Grenaa er ikke stort. Så når vi vil påpege, der er ikke så mange penge til det i kassen, at det måske er den største prioritet desværre. Men hvad jeg har oplevet, det er, at det største problem det er for folk at komme hjem. Taxaer er skidedyre, især hvis man lever på SU. Og nu har taxaer jo tænkt sig ikke at køre om natten i hverdagen længere. Men altså folk de går hjem. Hvis forældre ikke kan hente, så går man alene hjem, og det tror jeg er det største problem. Jeg ved ikke, om løsningen er at måske have flere lygter eller sådan noget, fordi jeg synes i hvert fald, når jeg går rundt i midtbyen om natten, at der er mørkt. Der er skide mørkt, man kan da være utryg, hvis man går alene, og det siger jeg som ung mand, og jeg ved da ikke vide, hvordan andre har det, ikke? At gå alene, så det kunne være et eksempel. Joachim? Jeg kan godt følge lidt, hvad du siger, Vincent, med det der med flere lygter og sådan noget. Nu er godt taxa, at de ikke kører der i hverdagen, men så kunne man måske alternativt, nu ved jeg, bybussen der ikke kører, så det der flextaxaer, gør dem gratis til folk under, dem der godt bytte, under 25 eller et eller andet, for de nemmere kan komme hjem fra byen. Jeg har lyst til at udfordre jer på lidt noget mere specifikt, fordi du nævnte i forhold til alkohol. Og jeg snakkede lige i forhold til tryghed i duer med at være sådan alene ude i mørket. Hvad med tryghed i fællesskabet? Ting som at tage noget på bar, måske opleve chikane på en måde eller anden, eller være udtryk omkring andre mennesker inde i fællesskabet, ikke bare alene på gaderne. Han skyder noget ud som en samtale. Ja, Vincent. Jamen, jeg kan godt se, hvad du mener, og jeg synes faktisk, selvom Grenaa har et lille byliv, så har vi mange forskellige steder, man kan gå i byen. Vi har Kruset, som lige er åbnet, eller åbnet, det er jo et år siden nu, og nu er der, Varbar lige igen åbnet, og så er der Beta, nu er Kruset desværre lukket, men det er jo et meget
bredt fællesskab af steder, man kan gå hen, vil jeg nu påstå, og det synes jeg, at Grenaa var meget god til, at der er et sted for alle at være, i hvert fald hvad jeg har oplevet. Det ved jeg ikke, om andre kan være uenige, og jeg vil gerne høre, hvis folk er uenige, så man ligesom kan gøre noget ved det. Ja, jeg vil også melde ind og sige, nu er det desværre nogle år siden, jeg har gået i gymnasiet. Det der med, jeg er den næste yngste, der sidder i kommunalbestyrelsen, og det er alligevel ved at være en del år siden, jeg har gået til gymnasiet, så den der forbindelse til unge er der ikke nødvendigvis hver dag. Men jeg oplever faktisk, at Grenaa har flere og mere spændende fællesskaber, end dengang jeg var ung i byen. Har sådan et sted som det her eksisterede eksempelvis ikke dengang, og de barer, der var, det var næsten en copy-paste af hinanden. De lignede alle sammen hinanden, og de havde alle sammen det samme klientel. Der er ved at ske noget spændende i Grenaa. Du kan gå, der er kommet flere caféer, som har lidt mere niche-ting og sådan noget. Der er nogle flere inkluderende fællesskaber, men det er stadigvæk en udfordring, det her med, hvis man ikke føler sig som en del af fællesskabet, når man er i fællesskabet. Og det ved jeg ikke sådan, det kan ikke på stående fod fikse for alle, desværre. Sten, vi skal lige komme igennem jer begge to, vi har kun en minut, så noget kort. Der er jo noget, der hedder Ung Mod. Det er sikkert hørt om, nogle af jer i hvert fald. En ungemodtagelse, som er en kæmpe succes i andre kommuner i Halsnæs og rundt omkring. I Herning, tror jeg også, og det stammer fra Sverige. Hvor der er en form for akutberedskab, hvor der ingen registrering er. Hvor man kommer ind fra gaden, hvis man har problemer, for eksempel med, det kan være overgreb, alkohol, stoffer, seksualitet, køn og sådan nogle ting der. Det var en mulighed. Joachim? Jamen, hvad med at prøve, jeg ved ikke, jeg går ikke så tit i byen, så jeg ved ikke, hvor tit natteravner de er rundt. Aldrig. Nej, Vi har internt faktisk lige snakket om det inden. kunne man så ikke prøve at lave en aftale om, de begynder at komme i byen igen og gå rundt, fordi det ved jeg, det er godt i den dengang jeg gik i byen, jeg var skulle i hvert fald ung, undersøge, var jeg ved at sige. så skulle man i hvert fald undersøge, hvorfor de ikke er ude. Ja, lige præcis. Og investere lidt i, at de kommer ud. Ja, fordi dengang jeg gik i hvert fald for mig, der var det den tryghed. Ja. At der var nogen, man kunne gå til, hvis der var et eller andet. Vi skal desværre videre, vi har ikke mere tid, så næste spørgsmål. Ja, vi hopper lidt over i lidt kultur. Det har vi selvfølgelig også rundet i forvejen, men Sydhavnen i Grenaa bliver ofte nævnt som et sted med potentiale til at blive et kulturelt mødested. Og samtidig findes projektet Unghavn, der arbejder for at skabe maritime aktiviteter og liv for unge. Vil I arbejde for, hvis I kommer ind i kommunalbestyrelsen, at Norddjurs og Grenaa Havn udvikles som et ungemiljø også, og måske bliver en del af Unghavn i fremtiden? Ja, Kasper? Ja, helt klart. Og havnen generelt rummer enormt mange potentialer. Både industrihavnen, vi har, men især også Sydhavnen. Jeg har den fornøjelse via udpegning af kommunen at sidde i bestyrelsen nede i Kattegat-centret, som også er en ret stor aktør i det her område dernede, og spiller rigtig aktivt ind i, hvordan skal vi designe området hernede i fremtiden, sådan så der kommer mere aktivitet og kommer mere liv. Og det er jo der, hvor det hele går hen og bliver svært. Det er jo også, at der er nogle forskellige instanser dernede, der har behov for, at der er en vis mængde parkeringspladser. Der er en færge, der skal sejle noget til Sverige, som har behov for en vis mængde plads. Og det her med at få skabt de rigtige processer, hvor man sætter de rigtige mennesker sammen og finder noget, som alle ikke nødvendigvis kan blive enige om, men som alle kan se sig selv i. Det er jo det, der er hele puslespillet i det, lige netop for, at vi kan få skabt noget mere liv. Fordi jeg har set nogle af de her ting, der er foregået nede på Sydhavnen, som har været enormt attraktive og tiltrukket rigtig mange. Og der skal vi bare støtte op om at skabe mere af det her liv. Jeg vil gerne indrømme, det er noget, der er gået helt forbi mig, men jeg synes, det lyder som et ekstremt spændende projekt. Og selvfølgelig skal kommunen støtte det, og det vil jeg da også gerne, hvis jeg kommer ind. Men altså, hvis der er nogen, der kommer med et forslag, med en idé, vi har et sted, perfekt. Altså, det er jo sådan, det skal være. Der er nogen, der kommer med idéer, og dem skal vi da bare støtte, hvis det lyder godt. Sten, Joachim? Jamen, vil du sige noget? Tag du den bare først, Sten. Det er fint. Jamen, det kan jeg da kun være enig i. Altså, jeg er også meget grøn i det her, så jeg har ikke sat mig ind i en masse konkrete, specifikke politiske udfordringer. Hvad det angår generelt, så kan jeg sige, at jeg synes, at det er da værd at støtte sådan noget. Og for mig er det vigtigt, at der er en høj grad af autonomi i det, ligesom der er her. Noget af det, der gør det her projekt spændende, det er, at der er nogle mennesker med nogle idéer, som får en pose penge, og man faciliterer nogle rammer som politikere, og så skal borgerne fylde dem ud. Så masser af autonomi, ligesom her. Det her, det er jo det fede sted at komme i Grenaa. Altså, når jeg kommer herind, så bliver jeg bare glad. Jeg tænker, at det her,
det er næsten for godt til at kunne ligge i sådan en lille by som Grenaa. Det skal stedet her have utrolig meget ros for. Så jeg vil sige mere af det, også gerne nede på havnen. Joachim? Jamen, jeg synes også, vi skal støtte op sådan noget nede på havnen. Altså, det er også gået min næse forbi, at der er sådan noget dernede. Det må jeg lige indrømme. Men jeg synes, vi skal støtte det. Mm. Ja, altså man kan sige, der har jo været, i medierne har der jo været lidt omkring, at Sydhavnens bestyrelse på daværende tidspunkt fremlagde et ønske om at lave den her ruinpladsen. Den er så for nuværende gået lidt ned tilbage efter kritik fra flere borgere. Hvordan, hvis I skulle prøve at sådan konkret komme med noget, hvordan vil I så se, hvordan at vi skulle som kommune og som Sydhavnen selvfølgelig få skabt et miljø dernede, hvor at det måske kan trække nogle flere. Vi har Ebeltoft Gårdbryggeri, som trækker rigtig godt om sommeren, og vi så, at Sydhavnen har lige haft Sydhavns Festival i august, som var velbesøgt. Hvordan kan vi være med til at skabe nogle større begivenheder og sådan noget, eller noget stort, hvor vi kan trække nogle både borgerne herfra, men også måske få nogle turister væk fra herfra? Ja. Jeg tror, det er vigtigt at værne om, at det er et maritimt miljø også. Altså det her med, at der er noget kulturhistorie i det, og det er en havn. Det her med, at der er nogle rå facader, og beholde det på en eller anden måde, det tror jeg er enormt vigtigt. Det må ikke blive for pænt og poleret, for det første. Og så skal vi jo så også være inde og facilitere, når der så er, som kommune, der kan vi ikke nødvendigvis skabe en god festival dernede. Men hvis der er nogen, der har ideen til en god festival, så skal vi både være klar til at spytte nogle penge i det, for at holde eksempelvis en underskudsgaranti. Og så også, hvis det er noget, vi ser et stort potentiale i, så sige, okay, men den dag indsætter vi så 4 ekstra busser, der kører, når letbanen den lander. Så kører der en bus direkte til havnen. Noget med det her med at skabe forbindelserne og trække flere til, tror jeg kunne være en måde at gøre det på. Jamen, jeg er enig i mange af punkterne, og jeg vil så tilføje, at sådan noget som Bønderup, de har jo deres årlige havnefest, og det har jo især i år været en kæmpe succes, og der har jo stået i avisen, det har jo overgået alle forventninger i år. Så man kan jo se, at det er et meget et koncept, der fungerer, og noget folk er interesseret i, og altså folk fra Grenaa tager til Bønderup, folk fra Auning tager til Bønderup, så der dækker jo hele kommunen, og min tanke var nemlig også, at transporten skal fikses ved større events, fordi at hvis letbanen lander, så har du lige et par kilometer ned til havnen, hvis du er på gåben. Så det med busserne er en fantastisk idé. Altså, så det er jo, ja. Mm-hmm. Nogle kommentarer? Jeg har ikke så meget at tilføje andet end, at det lyder meget fornuftigt, det de 2 andre debattører, de siger der. Det kan jeg da kun tilslutte mig. Ja. Ja, jeg vil gerne skyde ind, og det er jo en kæmpe fejlskud af letbanen, den ikke går ned til havnen, og ikke gjorde det i sin tid. Altså, der har virkelig været et slagsmål med Aarhus Kommune, da letbanen den blev oprettet helt generelt. Det er jo tåbeligt, at den ikke går forbi lufthavnen, blandt andet har lavet slipspor ind der, og den ikke kører hele vejen til Grenaa Havn. Det har vi i SF kæmpet for i enormt mange år, men nu er vi også nået dertil, hvor det kommer desværre ikke til at ske, fordi Bane Danmark har besluttet, at den strækning, der går efter der, hvor togene de holder opbevaret om natten, den også lukker. Altså nu lukker de det banelæme, og det at få genåbnet et banelæme med alle det lovgivning og så videre, der er, vil være et kæmpe arbejde, så det kommer desværre ikke til at ske. Så den kommer ikke til at gå til havnen, men så er vi nødt til at finde andre alternativer. Ja, Sten. Jeg har lige et spørgsmål til jer andre her i panelet. Er der ikke stadig togskinner dernede? Jo. Jamen, så kan vi vel lave vores eget tog, som bare kører derfra og derned og tilbage. Der er noget infrastruktur og sådan noget, jeg tror, der lige er lidt i vejen. Jo, men det kan man jo gøre i forbindelse med arrangementer. Det gør de alle mulige andre steder. Djurs Sommerland rundt omkring. Altså, man skal jo aldrig sige aldrig. Jeg siger bare, altså, hvis vi skal have en vision, så skal det være en vision, kan man sige. Jeg kan godt se, hvad du mener, men jeg tror umiddelbart, at busser er den billigere og nemmere løsning for os lige nu, men også for at komme tilbage til selve havnen, hvordan vi gør den attraktiv. Jeg synes også, det er vigtigt måske, at nu er der det her projekt, at der er et sted, der er rammer, der er bygninger, at folk, der har idéer til at holde events, de skal også kunne blive hørt på en eller anden måde. Ja. At kommunen skal kunne lytte til dem og sige, hey, du kommer med den her fede idé, lad os lave en musikaften med bål om sommeren, lad os lave... hvad end man nu kommer med for en idé. At kommunen skal også være villig til at lytte til det og sige, okay, fedt, eller organisation, eller hvad der nu kommer til at stå for det. Og det er vigtigt, at vi lige også lytter til, hvis folk rent faktisk kommer med idéer. Ja, tror vi tager Joachim sådan lige. Jamen, jeg kan kun tilslutte mig det, mens han siger, jeg synes, det er en god idé. Har de donationer, kom med dem, så
og så skal vi støtte op om det. Det er helt klart. Kasper. Ja, så tror jeg også, at vi som kommune skal være bedre til at guide folk i den rigtige retning om, hvor skal det sparkes ind. Fordi at havnen, Grenaa Havn, er jo et aktieselskab, 100% ejet af kommunen, men med egen direktør og egen bestyrelse, hvor vi som kommunalbestyrelse udpeger nogen. Og under det er der så et selskab, der hedder Sydhavnen AS, som er ejet af Grenaa Havn. Så det er også det her med at pege folk i den rigtige retning. Og der har vi jo et bestyrelsesmedlem i Sydhavnen som kommunalbestyrelse. At pege folk i den retning vil nok også hjælpe med at få det guidet ind det rette sted. Ja, så hopper vi videre. Beklager, Sten. Så går vi videre. Flere unge har udtrykt, at Flere unge har udtrykt, at de oplever diskrimination, blandt andet på grund af kønsidentitet, hudfarve eller tilflytningsstatus. Hvordan vil I forebygge disse former for diskriminering på skoler, i bylivet og eller på arbejdspladsen? Altså, først og fremmest så skal man jo være modig nok til at talesætte, at det reelt er et problem. Fordi kønspolitik er noget meget svært at tale om. Og vi kan alle sammen på hver vores måde have noget berøringsangst omkring det. Og det skal jo starte i folkeskolen. Altså vi skal jo, den der rummelighed omkring andre mennesker og forskelligheder, det skal vi jo flaskes op med, kan man sige. Og der oplever man jo, at kæmpe store klassekvotienter og for få lærere og sådan nogle nedslidte skoler og sådan noget, det er jo en vanskelig opgave. Men jeg tror, det skal starte der. Og så igen det der, jeg vil godt gentage det der med ung mod, altså en ungemodtagelse her i byen, som også kunne være bemandet om aftenen og i weekenden, hvor man ikke nødvendigvis skal lægge sit personnummer og blive registreret noget sted, men man kan gå ind fra gaden direkte og få noget rådgivning og noget vejledning og noget hjælp til at finde ud af blandt andet sådan noget som kønsidentitet og seksualitet og sådan noget ting. Det tror jeg er vigtigt. Ja, jeg vil gerne bakke den her ung mod op. Det er sådan set, det er sjovt, jeg har vores valgprogram liggende foran mig. Det står som en af de ting, at vi har lige netop skævet i SF skævet til Halsnæs Kommune, og det er den unge modtagelse, de har lavet. Den står som en del af vores valgprogram, og det håber vi på bliver en ting i fremtiden. Det kunne være en af dem. En anden ting, som er mere sådan direkte, og ikke nødvendigvis politisk, men noget, som egentlig bør ligge i os alle sammen, det er også det her, og det er enormt, det er sindssygt angstprovokerende, men det er også det her med at sige det, når man ser det. Altså fordi, at vi vil alle sammen stå i en situation, hvor man ser nogen, oplever nogen, ligesom på en eller anden måde diskriminerer nogen, og langt de fleste mennesker har det ikke i sig til lige at sige, hey, hallo, og det er sindssygt svært at gøre, men jeg tror, at det er en af vejene til at begynde at dæmme op for det. Det er det her med at eje det også, og ligesom stå op for hinanden. Tak. Joachim? Jeg er enig med Kasper, man skal kunne gå over og sige fra, hvis man oplever det. At sige, hallo, Marker, og lige og give ned, eller et eller andet. Fordi ellers så fortsætter det bare, så kommer vi aldrig til livs. Jamen, jeg synes, folkeskoler kunne gøre meget mere, vil jeg gerne indrømme. Nu har jeg været vikar et par år, og i hvert fald, hvad jeg har oplevet, det virker til, at unge og børn måske heller ikke rigtig tør at gå til deres lærer med problemerne, fordi hvad nu hvis jeg ikke bliver taget seriøst? Og at skolerne skal helt klart give ressourcerne til, at børn og unge tør at stå frem og sige, det her, det går mig på, eller det her, det har det svært med, eller det her har jeg oplevet. Også måske, at skolerne skal være bedre til at give midler. Altså, da jeg gik i folkeskolen, der havde vi meget, børnenummer. Man havde en telefon fra staten, som man kunne ringe til, og sige, det her, det går mig på. At det er de ressourcer, vi allerede har i systemet, og at man skal ligesom vise dem mere frem og sige, der er altså nogen, der vil lytte, der er nogen, der gerne vil hjælpe dig. Så tænker vi går i dialogsektionen, er du markeret? Ja, det gør jeg, og jeg synes nemlig, det er en rigtig betragtning. Vi kunne blandt andet godt tænke os i SF sådan noget som, at vi også har fremskudte socialrådgivere på vores skoler. Vi kunne godt tænke os, at PPR, som er dem, som ligesom er skolepsykologer og så videre, at der er nogle flere af de funktioner, at det er en styrket funktion, som faktisk også sidder ude på skolerne til hverdag. Det her med, at det er nemmere at komme til nogen. Generelt så er systemet bare så presset, at det har de ikke mulighed for. Det kræver også, at vi politisk går ind og prioriterer børneområdet og siger, prøv at høre, hvis ikke tingene de skal vælte over de næste 10-20 år, hvis ikke vi skal tabe en generation,
som gør, at hele samfundet generelt set krakkelerer, så er vi også nødt til at investere her, om blandt andet at investere i fremskudte socialrådgiver på skolerne, og i at PPR får flere midler, så de faktisk kan komme derud og sidde til hverdag også. Det vil gøre en forskel. Sten? Jeg er 100% enig, faktisk i begge dele. Både den der med, at vi skal tage noget personligt ansvar, men vi ved jo, at det der med civil courage, det er svært, og det oplever vi alle sammen. Og det kan også være slagsmål, som man er bange for at blande sig i. Det kan være alle mulige ting, og det har vi alle sammen oplevet. Så der skal noget en strukturel ændring til. Det er et strukturelt problem, det her også. Ikke? I det hele taget, det med køn. Det er det altså. Hvordan, så stiller jeg bare lige et spørgsmål til hele gruppen. Hvis vi skal, jeg har hørt flere af jer sige, at det er i folkeskolen, det skal starte, at der ikke er nok redskaber, der er ikke nok penge sat i. At det er svært at sige fra på andre menneskers vegne og have den her form for fællesskab. Hvordan vil vi så kunne i folkeskoler, enten pædagoger eller lærere, prøve at gøre et eller andet ved det fællesskab? Gør sådan, at det er lettere for folk at sige fra. Gør så det sværere for folk at diskriminere på de her punkter. Er der nogle konkrete forslag, man ville kunne gøre, hvis man havde pengene til det? Vincent? Kasper? Det er ikke nødvendigvis konkret, men for mig der handler det om det her med, at folkeskolen, det er der, hvor fællesnævneren for langt de fleste af os er. Det er der, hvor vi mødes også, fordi lad os være helt ærlige om det, der er også nogen, der har nogle problemforældre derhjemme, som er med til at gøre os noget her, det eksisterer, hvor folkeskolen, det er der, hvor fællesnævneren, i hvert fald for langt de fleste af, jeg ved godt, at der vil være privatskoler, der vil være andre ting også, men folkeskolen er der, hvor fællesnævneren er for de fleste elever, og får man der indøvet nogle vaner med, sådan gør vi ikke over for hinanden, og når du har det svært, så støtter vi op om hinanden, og så hjælper vi hinanden. Det er noget af det, der kan være med til at drive den her samfundsforandring, som er i gang, men går alt for langsomt. Sten? Jeg synes også, vi bør kigge på foreningslivet, som er den anden rigtig store ting, hvor dannelsen sker for mange unge mennesker. Og det er det eneste sted, hvor man som børn og ung møder andre voksne mennesker, som er sammen med en, som ikke får penge for det. De gør det faktisk gratis, og får også penge af kommunekassen til at drive de her idrætsforeninger og støtte til det. Der kunne man måske godt lægge nogle krav ind over i forhold til rummelighed, beskrive nogle politikker i de forskellige idrætsforeninger, at det accepterer vi ikke at få det i talesat også der, hvor mennesker mødes frivilligt, og ingen får løn for det. Der sker meget dannelse i den sammenhæng. Vi skal både lige, du markerede ikke også? Vi skal bare lige kort jer begge to. Nu skal jeg lige finde tråden igen. Sorry, du må gerne lige starte. Skal jeg lige. Jeg har været frivillig inden for idrætslivet og det der. Og der, det var så fodbolddommer, der gik vi meget op i, at hvis de diskriminerer, så skulle vi slå ned på det med det samme. Fordi det gider vi ikke at høre på. Det duer ikke i en børnekamp, at sådan noget der sker. Det er en god idé. Og jeg synes også, jeg ved ikke helt, hvad vi kan gøre i folkeskolen. Det må vi lige finde ud af, men ellers starter det, som Kasper siger, så tror jeg også, det starter der. Vincent, vi har meget kort tilbage. Fandt du, hvad du skulle sige? Jamen altså, ja, det er i folkeskolen, og måske man skal have en person, som ikke er en lærer eller en pædagog, som børnene kan gå til. En, som ikke er en daglig underviser, og ligesom skal have den her balance mellem dit privatliv og, hey, du skal matematik og dansk, men også bare en person, som er, hey, jeg lytter til dig, dine problemer. Hvad har du at sige? Så ligesom Kasper sagde med skolepsykologer. Ja. I forbindelse med budgetforhandlingerne har SF foreslået at opdatere faglokaler for at sikre bedre indeklima og læringsmiljø på folkeskolerne. Er det noget, I andre kandidater vil kunne støtte op om, hvis nu I var valgt? Nu er det selvfølgelig budgetforhandlingerne her. Eller har I andre idéer til, hvordan man bedre forbedrer undervisningsfaciliteterne og dermed også sikrer sig nogle bedre læringsmiljøer? Der tænker jeg måske, at det er oplagt, at Kasper får lov til at uddybe først lidt for forslaget inden. Ja, det kan det godt. Vi har jo lavet et alternativt budget, som er ude i høring lige nu, hvis ikke høringsperioden er slut, og der foregår andengangsforhandlinger nu blandt de andre. Vi er ikke med, for vi har ligesom lavet vores eget budget. Vi får i 2025 og 2026 5,8 millioner kroner af staten hvert år til at opdatere vores faglokaler, og vi bruger 1,7 millioner af dem. Resten bruger vi på noget andet, og det synes vi måske er at fugle vores skoler. Lige netop faglokaler bliver jo også vigtigere. Der er langt flere fag, som pludselig er prøvefag. Hjemmekundskab. Der er nogle fag, som er prøvefag, og vi har bare nogle faglokaler rundt omkring i kommunen, som er enormt slidte.
Og det mener vi, at vi skal prioritere lidt højere, og så har vi pillet nogle andre ting ud, som er nødvendige. Ja, Vincent. Så nu har jeg ikke været en del af de budget, så jeg vil gerne indrømme, at jeg ikke har det største indblik i de ting. Og selvfølgelig vil jeg jo personligt sige, at det er en prioritering. Det handler jo også bare om, hvad man så nedprioriterer på andre punkter. Og det er jo meget lang snak, man kan have, ikke? Og det er jo meget individuelt. Men jeg vil overordnet sige, at jeg synes, det er en prioritet. Joachim? Jamen, jeg vil nok også sige, at det er nok også en god idé. Fordi indeklima, det er jo vigtigt for, at man kan holde ud til at være der, eller man kan lære bedre, eller folk er forskellige. Så jeg synes, det er en god idé i hvert fald, med bedre indeklima. Jeg er 100% enig. Alt, hvad vi kan gøre for at gøre folkeskolen bedre i Norddjurs, det skal vi bare gøre. Nærmest uden at blinke. Jeg synes, det bakker jeg 100% op om. Og især faglokaler og praktiske fag i det hele taget, synes jeg er en knaldgod idé. Ja, kommer lige med noget supplerende her. Der er også en del snak om, hvordan vi måske sikrer, at børn og unge de kommer ud fra lokalerne også, og måske bliver lidt mere aktive. Hvordan sikrer vi, at de kommer det, og også måske kommer lidt væk fra skærmene på skolen, fordi det måske er blevet meget af det, der er kommet ind på det seneste. Vincent? Jamen, det er jo det her med at frigøre folkeskolerne. Der er ikke nogen grund til, at lærere har så hårde rammer til at følge en vis pensum og en vis måde at undervise på. Hvis en lærer i sit klasseværelse vurderer, at hey, i dag, så går vi sgu udenfor og sætter os på græsplænen, eller gør dit eller datten, så skal lærerne have mulighederne til at gøre det. Der er ikke nogen grund til at fastslås lærere og pædagoger i at følge en helt striks måde at gøre tingene på. Kasper? Og der vil jeg jo være helt enig med dig, Vincent. Det er nemlig rigtigt det her med at give noget mere fri til vores folkeskoler. Noget af det er kommet med den folkeskolereform, der lige er kommet. Noget andet, det kommer også fra kommunalbestyrelsen. Jeg synes heller ikke, at vi skal sidde og bestemme, om Norddjurs Kommune skal være skærmfri skoler eller ej. Det synes jeg faktisk ikke, vi skal. Det skal være op til den lokale skolebestyrelse og den lokale skoleleder at finde ud af det i samarbejde, det her med at lægge ansvaret mere ud. Og så vil jeg jo håbe, at I bliver valgt, sådan set, hvis folkeskolen og folkeskolens faglokaler bliver prioriteter for jer, fordi at så kan I møve noget ind i jeres partier, som ikke er en del af det alternative budget, vi har stillet, så det håber jeg da bare. Joachim? Jamen, jeg synes også, man kan jo godt tage noget undervisning, og så for eksempel lave en leg ud af det, og så gå ud for og så lave en eller anden opgave, eller et eller andet, for eksempel noget samfundsfag, skal finde ud af et eller andet med nogle flag, eller et eller andet, man kan lave, og så går man ud for og gør det derude, i stedet for at sidde i klasselokalet for en skærm eller et eller andet. Så man kommer mere ud, tage ud, som Mester siger, til undervisningen udenfor. Det synes jeg også, det er en god idé. Sten? Altså lærerne og skolerne er jo i forvejen spændt hårdt for og underlagt nogle systemer som nationale tests og høje klassekvotienter, og de skal være inkluderende på kryds og tværs, uden der følger midler med. Så der står en klasselærer eller en klasselærer inde med 25-28 elever, og skal være kreativ udenfor, og skal have flytte rundt på en masse ting. Altså jeg tænker, at helt generelt skal der simpelthen flere ressourcer til. Og selvfølgelig skal vi spørge lærerne, og vi skal da også spørge eleverne. Vi skal da spørge de elever, der går ud af 9. og 10. klasse, hvordan har det været at gå i skole? Hvad kunne vi gøre bedre? Hvad synes I? Og primært lærerne selv. I andre sammenhæng spørger man jo altid eksperterne. Og hvem er eksperterne? Det er lærerne. Kasper? Ja, noget af det, vi har gjort i den her periode i kommunalbestyrelsen, det er blandt andet at lave flere altså timer med tovoksenordning i indskolingen, og den ordning burde ifølge mig udvides langt mere, end den er. Og jeg siger helt bevidst ikke tolærerordning, for det er ikke sikkert, at alle klasser har behov for 2 lærere. Der kan være klasser, hvor det giver mening at have en lærer og en pædagog, men det her med at have nogle faguddannede og have flere, hvor der er 2, fordi klassestørrelserne er desværre, som de er i lovgivningen, men det her med at have 2 voksne, det giver en meget, meget bedre, og nogle gange kan pædagoger noget andet og kan hjælpe, men jeg synes, den her ordning, den skulle også udvides fra kun at være i 10 timer i indskolingen til langt mere, og i øvrigt også følge med op på mellemtrinnet. Nu inden for det sidste stykke tid, er der kommet juniormesterlæren. Hvad har I af tanker om den? Skal den bredes endnu mere til, at flere unge kan komme ud og bruge den i folkeskolen? Det er den mest fantastiske idé, jeg har set længe. Undskyld mig, kan vi lige få... Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Juniormesterlæren. Juniormesterlæren. Ja. Okay, undskyld.
Yes. Jeg afbryder. Altså, nogle elever, jeg var sådan en elev, jeg kan meget bedre lide at bruge hænderne, end at skulle sidde og læse. Og de elever skal have den mulighed, hvis de har brug for. Hvis de lærer det, de skal lære, så er det lige meget, hvordan de gør det. Og jeg synes, det er et perfekt initiativ, og det skal udvides. Kasper? Ja, det er en fantastisk ordning, og især sådan et sted som Nordjurs, der vil den ramme rigtig mange af de elever, vi har her, og være rigtig, rigtig god. Noget af det, vi så skal som kommune, det er lige netop at sørge for, at vi skal have nogen, der sidder inde i forvaltningen, som er rigtig dygtige til at koordinere mellem skoler og mellem virksomheder, som kan levere det her, så man også sikrer sig, at det bliver en succes for de elever, at man hurtigt får opsporet de virksomheder, som virkelig gerne vil tage fra her, og virkelig kan tage fra, og sørge for at lave nogle koordinerende forløb, sådan så eleverne de lander det rigtige sted og får succesoplevelser. Fordi at det er noget af det, som virkelig kan give succesoplevelser, det her med at komme ud og blive set på en anden måde. Jeg hørte en historie her den anden dag om en, som havde en 8. klasses elev, som hvis faglige niveau var på 2. klasses niveau, som kom ind i det her, det er så inden juniormesterlærer, men fik et forløb, der ligner juniormesterlæren. Vedkommende bestod 9. klasses afgangseksamen, fordi vedkommende kom ud og fik nogle succesoplevelser i en virksomhed, hvor der var plads, og de lærte noget. Ja, Joachim. Jeg synes også, det er en fremragende idé. Jeg vidste ikke, det var kommet, jeg synes, det er det bedste, jeg har hørt længe. Jeg synes, det er rigtig godt. Også for eksempel, hvis man er lidt træt af at gå i skole, så kunne det være en god idé lige at komme ud og bruge hænderne eller et eller andet, og så komme tilbage. Så du lige har lidt pause der på den måde. Jeg synes det er fantastisk. Rigtig god idé. Vincent? Jamen også bare gøre erhvervslivet mere attraktivt. Altså nu er jeg selv en person, jeg har taget gymnasiet, men jeg har ikke brugt gymnasiet til noget indtil videre. Min plan er at starte som elektriker, og man kan jo sige, det kunne jeg have gjort inden gymnasiet. Det er altså bare, vi mangler håndværkere, og det er en perfekt måde at få unge, der er interesseret og måske gerne vil bruge hænderne, ind i det her miljø meget tidligt og sige, hey, der er de her muligheder, som måske er noget for dig. Det er bare fedt. Yes. Så iler vi videre. Yes. Flere unge fra kommunen har fortalt, at de er bekymrede omkring EU's chatkontrol-lovforslag og brug af eksamen-cookie til eksamener. Hvordan ser I brugen af overvågning, om det er i privatliv, i byrummet eller på offentlige institutioner? Og hvor går grænsen mellem tryghed og overvågning? Vincent? Jeg synes, det er forfærdeligt. Hvad jeg skriver på sms, messenger derhjemme, det er min sag. Og det er der ikke nogen, der skal blande sig i. Selvfølgelig er det vigtigt, at elever og sådan noget ikke snyder i eksamen, men der er den her visse moralske grænse, der hedder, hvor langt må jeg gå ind i en elevs computer, mobil, for at overvåge den her sikkerhed, og det synes jeg er gået alt for langt. Kasper? Helt enig. Det er fuldstændig forrygt lovgivning, og går alt for langt chatkontrol. Det er en tosset lovgivning. Der findes jo også undersøgelser, hvis man kigger på det her med overvågning i det offentlige rum. Der findes klare, tydelige undersøgelser fra især London og Storbritannien, hvor de har rigtig meget overvågning. Det gør ikke noget ved kriminaliteten. Ja, folk føler sig lidt tryggere, men det hjælper ikke på problemet. Altså, det udrydder ikke problemet, og den slags vold, der opstår sådan nogle steder, den opstår alligevel overvågning eller ej. Det viser alle undersøgelser tydeligt, så overvågning er ikke nødvendigvis vejen frem. Når vi så kigger på det her med at overvåge elevers PC'er til eksamener, så synes jeg også, at vi har et syn, som ligger for langt tilbage. Altså, hvis vi nu tænker lidt frem, så dengang jeg gik i skole, der handlede det meget om at lære ting udenad. Det er meget fint, men det er bare ikke sådan, at vores samfund kommer til at rykke sig fremad. Fordi at med AI og nogle af de muligheder, der er, så handler det egentlig ikke om at være dygtig til at huske noget, du har fået at vide. Det handler mere om at være dygtig til, hvor finder jeg så den viden, når der er behov for det. Mm-hmm. Joachim? Enig med Vincent, det er en tåbelig lovgivning. Fuldstændig håbløst. Jeg ved ikke, hvad I tænker på. Nej, det skal vi ikke have, hvis du spørger mig. Sten, har du noget at tilføje, Ja, før vi går over til dialogsektionen? Ja, jeg er meget på bølgelængde. Det bryder jeg mig heller ikke om. Jeg er selv typen, som godt kan lide at hæve kontanter. Det er lidt det samme. Ikke? Altså, hvor bruger jeg mine penge? Det er der ikke nogen, der nødvendigvis skal blande sig i på den måde. Så viser det sig jo også, at cirka halvdelen af de elever, der starter i første klasse, de kommer ud og skal bestride nogle jobs, som slet ikke er opfundet endnu. Så det giver ikke nogen mening, det der med den gamle udendagslærer. Nu skal vi huske, og den lille tabel. Ikke? Det giver ikke nogen mening.
Undskyld. Vincent, du markerer. Ja, det er også bare et kæmpe stressfaktor. Altså, nu har vi alle sammen gået i folkeskolen, man har jo været altid bange for eksamener, og der er mange unge, der både i folkeskolen og gymnasier, er så bange for at tage til eksamen, og der løber allerede lærere i til skriftlige i nakken på en, og holder øje med, hvad man går og laver. Og jeg har venner og bekendte, som er sådan et, nej, nu åbnede jeg Google i 2 sekunder på min computer, dumper jeg nu på det, fordi jeg har snydt til en eksamen, og den her stressfaktor om, jeg skal kigge hver sekund, hvad jeg åbner på min computer, hvad jeg gør, alt bliver filmet, alt bliver overvåget, og det lider de så meget af. Kasper? Ja, og jeg synes faktisk, at det her med chatkontrol, det er sådan inden, på en eller anden måde, så er det smukt det her med, at det siger også noget om at kigge på som mennesker. Hvad er det egentlig for et menneskesyn, vi har det her med? Hvor er privatsfæren, og hvad er der egentlig behov for at kigge på? Jeg mener overhovedet ikke, at chatkontrol er nødvendigt. Jeg kan godt se, hvad det er, de ønsker med det, men midlet helliger ikke målet. Altså det er et langt voldsommere indgreb i privatsfæren, og i den her ret til, at man skal også have noget for sig selv, ligesom du inden for husets egne 4 vægge har noget privatliv, så bør du også have det i din kommunikation. Vi har en lov om, at de heller ikke må åbne vores breve. Altså det her, det er jo det samme, bare digitalt. Sten? Nu ved jeg godt, det måske bliver klippet fra, men altså en af de ting, som altså at systemet og staten og myndighederne er over individet, det er jo en af de ting, der definerer fascisme, så jeg synes, det er en glidebane uden lige. Ja. Yes. Nu vil jeg prøve at præktere, fordi hvis I alle sammen er enige, at chatkontrol det er for langt, hvor er grænsen? Fordi er kamera på stationen, er det for meget overvågning? Jeg kan for eksempel komme med en historie fra, da jeg var i folkeskolen, at jeg har ikke helt styr på, hvad der skete, men der skete apparently meget på de toiletter, så de satte nogle kameraer lige uden for toiletterne, så man kunne se, hvem gik ind og ud. Føler I, det er for meget overvågning? Er det en invasion af en eller anden form for privatliv? Fordi hvis det var inde i toiletterne, ville det være... Ja, Sten. Altså, jeg kan godt se pointen i at skabe tryghed ved en vis form for overvågning på udsatte steder. Det kan være fodboldstadions med hooligans og andre steder, hvor det er rigtig smart at kunne identificere folk. Jeg synes bare, det må ikke blive en generel tendens, og jeg synes, det skal skiltes meget tydeligt, hvor det er og hvor det foregår. Og så kan man i de der sammenhæng tage en diskussion om det. Så det jeg hørte dig sige, det er, at hvis der er overvågning, skal der være klar og tydeligt, at der er overvågning. Ja, det synes jeg helt bestemt, der skal være. Kasper? Ja, og så synes jeg også, at man skal erkende og være offentlig omkring, hvorfor er det så, man har den her overvågning. Fordi det her med at sætte overvågning op for at sige, at det forhindrer kriminalitet, det er løgn. Det passer ikke. Statistikkerne siger, at det passer ikke. Det er for at skabe mere tryghed. Okay, og så skal det selvfølgelig, altså så skal det være tænkt ind, det skal kun være offentlige rum og sådan nogle ting. Men man skal også i sin kommunikation omkring det være meget ærlig omkring, hvad er det egentlig, vi sætter den her overvågning op for. Ja. Fordi det hjælper ikke på de problemer, der er, men det skaber noget mere tryghed for dem, som så ikke laver ballade. Tak. Vincent? Jamen, altså, det skal skiltes, det er vi i hvert fald enige om. Men jeg synes, overvågning i nogle offentlige steder, som for eksempel station, er en fin nok ting. Det kan hjælpe politiet med at finde gerningsmænd og sådan noget. Om det så forhindrer gerningsmænd, det er jo sådan noget andet. Men altså, personligt, der har jeg den holdning, at jeg har ikke tænkt mig at gøre noget ulovligt på banegården. Så jeg er lidt ligeglad med, om jeg bliver filmet eller ej. Altså, det synes jeg ikke er en indgreb, altså, at man indgriber sin privatsliv, privatsfære der. Så det har det egentlig fint med. Om det så, for at tage dit eksempel, på toiletter, nej. Foran toilettet på stationen, ja. Det er fint for mig. Okay. Jeg synes også, man skal skilte med det. Fordi så mener jeg, det er ud over privatlivets fred, hvis du ikke skilter med, at du filmer. Ja, altså det er jo ude i det offentlige, det er måske lidt ligeglad med, fordi du er ude i det offentlige alligevel, så et eller andet sted, så bliver du filmet alligevel. Så meget kort, tror jeg bare noget sidste for dig. Ja, nej, så hvis det er meget kort, jeg skulle til at sætte gang i en mere spændende tankediskussion, så det lader jeg være med. Vi har et halvt minut tilbage, hvis der er nogen, der gerne vil tage den. Men generelt skal vi ikke være så bange. I nogle af de der sammenhænge tænker jeg, det er måske en lidt humoristisk vinkel på det, men alt bliver fandme med filmet i forvejen. Ikke? Altså folk, de trækker deres telefoner hele tiden alligevel. Ja.
Det er et generelt problem, at vi oplever, at når de unge er færdige på ungdomsuddannelserne, og eventuelt med deres sabbatår, at så søger de mod de større byer. Vi har selvfølgelig videregående uddannelser ude i de større byer, men hvordan sikrer vi, at de kommer tilbage igen? Der er der flere, der har stillet spørgsmålet, hvad I konkret vil gøre for at tiltrække de unge tilbage efter studietiden, så vi får dem tilbage igen, og at de måske også får familie her. Og hvilke sociale, kulturelle eller jobmæssige muligheder vil vi kunne skabe her i kommunen, så unge faktisk kan se deres fremtid her fremover. Vincent? Jamen, jeg synes jo, altså det er et stort problem, vi har her i kommunen. Vi er sådan en rigtig udkantskommune, og vi har en letbane, der tager en time, kvarter, når den kører, for at komme hen til Aarhus. Jeg synes egentlig, at man skal gøre sådan, at man måske har noget, man kan kalde det satellitundervisning. At man laver klasseværelser i Grenaa, og så er der online undervisning. Man har stadigvæk klassemiljø, og så kan man tage sit første år på uni, eller hvad man nu gerne vil gå på, og have det fjernt, og så sige, de bor stadig i Grenaa. Vi har den fordel, at lejligheder for eksempel er billigere i Grenaa end i Aarhus, eller Aalborg eller Odense, ikke? Så det vil jeg sige, måske kunne være en mulighed. Kasper? Ja, og det allerførste, jeg vil gøre, det er at angribe præmissen. Jeg synes faktisk slet ikke, det er et problem, at når folk de er færdige med en ungdomsuddannelse, de så tager frem. Jeg synes faktisk, det er skønt for at komme ud og se noget mere af verden, så handler det lige netop om, at vi skal så kunne lokke dem tilbage igen, når de engang har taget en uddannelse. Jeg synes faktisk, at det er enormt givende for mange af vores unge. Der skal også være nok til at opretholde unge miljø her, men det er enormt givende det her med flytte til Aarhus, flytte til København, tage en uddannelse, opleve noget andet, og så have så stor en længsel efter Djursland, og det Djursland kan, at vi trækker dem hjem igen. Og det tror jeg handler enormt meget om de rammer, der har været igennem deres barndomsliv. Det handler om, at har dagtilbud, institutioner, børnehaver, skoler været kanon gode, så kan jeg love dig for, når de så har været ude og uddanne sig, har fundet en sød kæreste, skal til at stifte familie, så kigger de tilbage på det liv, de havde, og det børneliv, de havde, og ønsker at komme tilbage. Det og så den fantastiske natur, vi har herude, det er noget af det, der kan hive dem tilbage igen. Men jeg synes, de skal have lov at komme ud og opleve verden. Ja, og bare lige for at uddybe spørgsmålet. Det er generelt også sådan forstået, at i forhold til at komme tilbage igen. Fordi jeg tror, at de fleste ved selvfølgelig, at folk tager ud og oplever verden, og tager ud og studerer videre. Men netop, hvordan vi får dem tilbage igen senere hen, når de er blevet voksne. Sten, havde du noget? Ja, altså kan man være mere end 100% enig? Fordi altså, jeg kan gribe i egen barm. Jeg har 4 børn, som er opvokset på Djursland, og de har været rundt i hele verden, lige fra USA og Rusland, og studeret i København og rundt omkring, og de er alle sammen vendt hjem og fået familier på Djursland. Og det har været et meget stærkt trækplaster, at de for eksempel har gået i skole her, de gik så på Grenaa Friskole, men al den kultur, der har været, og med det ungdomsliv, de har haft der, naturen nævner du, det er sådan over hele paletten. Det er en god skolegang. Og jeg mener, altså for at vende tilbage til det, jeg egentlig startede med, at hvis vi har et stærkt kulturliv, så har børnefamilien lyst til at være her. Der skal være noget både for børnene og de voksne. Infrastruktur kommer til at betyde en masse ting. På Bornholm, der har de lavet cykelstier på kryds og tværs, som ikke har været en del af det offentlige vejnet. Så familier søger mere og mere ud i naturen. Der så vi også efter corona. Der har vi virkelig noget at tilbyde. Og så skal vi jo slå på, hvad er det, vi er gode til her? Hvad gør Grenaa unik? For eksempel, vi har der for eksempel, det har de ikke i Syddjurs, vi har sgu en færgerute til Sverige. Og Anholt, det er faktisk en del af Grenaa Kommune. Det er også noget, vi kan, som de andre ikke kan. Hvad gør os unikke her? Og så skal vi gøre det tilgængeligt. Flere shelterpladser, alt sådan noget fri camping. Så kommer der unge mennesker hertil. Joachim, har du noget, inden vi går til Vincent? Bare lige tage Vincent sidder lige og overveje, hvad jeg skal sige. Jamen, jeg kan godt se, hvad du mener med, at det er okay for unge, og at det er interessant at flytte til Aarhus og store byer og sådan noget, men jeg synes stadigvæk, det er vigtigt at prioritere, eller i hvert fald at gøre Grenaa Norddjurs attraktiv for unge. Fordi hvad jeg hører på folk på min alder, og i hvert fald har gjort de sidste par år, nu er jeg 24, måske lige, Grenaa er kedelig, jeg gider ikke være her mere. Det er sådan den, jeg hører ofte. Og det synes jeg egentlig er lidt øv, fordi jeg elsker Grenaa, jeg synes det er hyggeligt her, jeg synes det er skønt her, men jeg føler, det er den mindste del af de unge, der har det sådan. Og at man skal gøre en indsats for, at den tanke måske bliver fjernet lidt, selvom jeg også synes, at Aarhus og sådan noget forstår det, der er spændende. Jeg har det. Ja. Hvis vi skal prøve at sørge for, at de ikke rejser ud, så skal vi have nogle flere uddannelser ud. Jeg ved godt, det er svært. Det ved jeg godt.
Og så hvis de så rejser ud, så skal vi have nogle flere jobs, der passer bedre. Fordi så kommer de også tilbage, hvis jobs, der de passer til det, de er med. Kasper? Ja, og jeg kan faktisk godt være tilbøjelig til at være forholdsvis enig med dig. Jeg er jo en af dem, der blev boende her, mens jeg studerede på universitetet i Aarhus. Det var meget besværligt, men jeg følte en særlig tilknytning til lokalområdet her. Så pendlede jeg frem og tilbage, fik barn herude og blev boende her. Altså, så de er der også. Og så den vinkel med uddannelser er rigtig, men vi har jo, hvis man går 10-20 år tilbage, vi har fået langt flere videregående uddannelser herude, end vi tidligere har haft. Der er blandt andet en del altså IT-uddannelser herude. Vi har ude mellem Grenaa og Auning ude i Skovskolen derude, som er en del af Københavns Universitet, som næsten ingen kender, hvor de uddanner så mange af de dygtige folk, som skal gå og være naturforvaltere og sådan nogle ting i de kommende år, fordi vi får brug for flere og flere af dem, så vi er i gang med at tiltrække de her ting, som gør, at du også kan tage en uddannelse herude lokalt. Sten? Jeg synes, det er rigtig vigtigt og rigtig dejligt, at folk rejser ud. Det giver et udsyn. Man oplever en anden form for tolerance. Det byder faktisk ind i alle de der mange af de problematikker omkring kønsidentitet, omkring alt det der, at man kommer ud og ser verden, at det rent faktisk fungerer andre steder, og ser langhårede mænd på 2 meter med højhælede sko nede i Hamburg. Så er det ligesom ikke så farligt at møde noget, når man kommer tilbage i Grenaa. Og det synes jeg er rigtig vigtigt at få det der udsyn. Fordi der bor altså kun 14.500 mennesker her, og det bliver hurtigt sådan en lidt provinciel sammenspist kultur. Det har både en forside og en bagside, stærkt sammenhold, men måske også et begrænset udsyn. Jeg kan kun gå ind for, jeg synes faktisk, vi skulle støtte folk, der rejste ud. Jeg kan til delvis være enig i, at det er vigtigt, at man kommer ud og ser verden lidt, og at man får forskellige perspektiver. Det tror jeg, vi alle sammen kan være enige om. Og måske bliver lidt upopulær nu, men jeg kan godt se den sociale del. Men vi skal også kigge på, at kommunen eller bestyrelsen skal også kigge på økonomiske ting. Og lige nu er Nordjylland en kommune, hvor der er flere, der flytter fra, end der flytter til. Og der bliver født for få børn her, der er for få børnefamilier. Og det er jo et problem, der også ligesom skal være fokus på. Joachim? Ja, som Vincent siger, vi skal også gøre noget for børnefamilierne. Fordi nu har jeg selv små børn, så jeg ved, at det kniver altså lidt. Det må jeg lige indrømme. Det er ikke godt nok. Altså, Hvad er ikke godt nok? Undskyld. Tilbud til børnefamilier, for eksempel legepladser til børnene og aktiviteter og sådan noget. Og de legepladser der, det er enten, så er det noget gammelt og sprog lort, eller så er der ikke ret meget, de kan bruge. Og jeg synes, vi skal gøre noget mere for børnefamilier også. Yes, Kasper hurtigt. Ja, jeg elsker, at du gør dig upopulær, for det er rart, det er der dialogen den bliver spændende, det er der debatten den bliver spændende. Vi har en netto-tilflytning i Nordjurs. Vi har et befolkningsfald, men en netto-tilflytning. Der er flere, der flytter hertil, end der flytter herfra. Problemet er bare, at vi har et problem, men der er flere ældre, der dør, end vi føder børn, og derfor falder vi i befolkningstal, men vi hiver faktisk tilflyttere til. Vi har ikke færre end udflyttere. Sten, har du noget kort til sidst? Ja, meget kort. Altså i Syddjurs, det kan være det der komplicerede regnestykke, det er ikke inde i. Der er befolkningen de sidste 10 år steget med 6%, den er faldet med 3% her. Man kan spørge, hvad har de gjort anderledes i Ebeltoft, hvad har de gjort anderledes i Aarhus og i Herning? Den gamle borgmester Jakob, hvad hedder han i Aarhus? Bundskov. Ja, han havde jo sådan en mantra, der sagde, hver gang du investerer 1 krone i kultur, så får du 2 kroner tilbage. Det er det, der skal til. Yes. Det var det sidste spørgsmål inden. En helt sidste spørgsmål. Ja. Hvor I får 1 minut til at tale, hver især, hvor der ikke er en dialogrunde. Hvorfor mener I, at unge i Nordjura skal bruge deres stemme på netop jer? Og hvordan vil I sikre, at unges stemme faktisk bliver hørt i kommunalbestyrelsen? Ja, du vil starte. Jamen, det er jo hele grunden til at stille op, Vincent Venstre. Fordi at jeg selv er ung. Der har ikke været repræsentation i kommunen til de sidste par gange med unge folk. Jeg ved, at hele mit parti, i hvert fald, og generelt, hvad jeg har hørt rundt omkring, bliver der fejret, at der er flere unge kandidater i år, eller det her valg. Og derfor stiller jeg op, for ligesom at have en man kan relatere til. En, der ligesom lige selv er i gang med at komme igennem de problemer, som de unge selv går igennem, lige har været der. Så, ja. Yes. Er der nogen, der vil tage Kasper? Jamen, jeg kan godt tage over. Jeg genopstiller, fordi at politik er enormt spændende.
fordi at jeg mener, at jeg reelt kan være med til at gøre en forskel. Og så tager jeg lige jantelovshatten, som vi alle sammen hele tiden har på, og som er sindssygt svært, den tager jeg lige af, også fordi jeg er dygtig. Jeg er dygtig til at lave politik, og det tør jeg faktisk godt sige. Jeg ved, hvordan systemerne fungerer. Jeg ved også, hvor vi skal udfordre dem. Det er noget af det, jeg har brugt langt det meste af de sidste 4 år på, det er at udfordre de regler og rammer, vi har fornuftigt, sådan så vi faktisk kan få nogle flere penge, så vi kan yde noget mere service til vores borgere. Og så, hvis unge skal stemme på mig, så skal det blandt andet også være fordi, at jeg kan faktisk en dyd ud af at være ude blandt dem og få den her direkte dialog. Det er ret vigtigt for mig, for at tage det med ind som inspiration til, når vi så laver politik. Okay. Jamen, jeg stiller op, fordi for først vil jeg gøre en forskel. Det er en af primære grunde til, at jeg stiller op. Så vil jeg prøve at se, om jeg kan gøre lidt mere for de unge, så de føler sig lidt mere trygge i dagligdagen, både i bylivet, men også bare generelt. Ja, det er vel egentlig det, tror jeg. Tak. Sten. Jeg stiller op, fordi at jeg stiller op for liste N, fordi det er ikke er et politisk parti, men en lokal liste. Og de fleste af de politikere og folk, som ellers stiller op i valget, inklusiv jer 3, der sidder her, kan jeg sagtens se mig selv samarbejde med. Det er jo fornuftige mennesker. Jeg synes, kommunalpolitik handler ikke om partipolitik for mig. Det handler om, at vi er de der 34.000 borgere i den her kommune, som gerne skulle trække i samme retning, så vi kan se os selv bo her. I forhold til de unge, der vil jeg sige, jeg brænder meget, eller det gør liste N, derfor skal man stemme på dem, for klima. At vi stadig pisser pesticider ud over al vores natur herude, at vi pløjer helt op til vandløbene, som vi retter ud, så al gødningen den ryger ud i havene, som dør. De der ting, det brænder jeg meget stærkt for. Jeg brænder for, at man laver de der randzoner på måske x antal meter fra alle vores vandløb, hvor bønderne ikke pløjer. Lige snart vi kører langs landevejen herfra, helt ude i Vestkommunen, så er det ene store ørkenlandskaber, og der er pløjet op til, hvad er der, 80-90, højst 100 cm ud til markerne fra kørebanen. Jeg synes, det er rent ud sagt noget forbandet svineri, og på børn og unges vegne, så vil jeg slås for det. Så derfor skal I stemme på liste N. Tak for det. Og med det, så er det, hvad vi nåede i det her sidste afsnit. Så tusind tak til alle 4 kandidater for at vil være med og tage de unge spørgsmål alvorligt. Og en stor tak til de unge i Nordjyllands Kommune, som har været med til at dele deres dilemmaer og input. Det er jeres stemme, der gør, at den her podcast bliver aktuel, og viser, at de unge faktisk også ønsker at tage del i demokratiet. Og til sidst skal jeg lige takke igen til Tuberfondet for støtten til projektet Demokrati starter fra ung til vælger. Uden jer var det bestemt ikke blevet muligt at skabe projektet. Vi håber at se jer til alle vores kommende valgarrangementer i løbet af valg efteråret. Tak fordi I lyttede med. Selv tak.